Vær så god. Således. De har nøglen, jeg kan koden. Så snart filmen er godkendt, får jeg nøglen tilbage. Bestyrelsen ankommer her i morgen tidlig. Vi har møde 8:30, ikke sandt? Jeg forstår, at de i mellemtiden skal bese Københavns seværdigheder. En lille inspektionstur, om jeg så må sige, i Daisyland. Egon, for fanden, det er håbløst. Jeg kan ikke mere. Du kan godt selv se det, ikke? Jeg er sulten. De er sure på dig alle sammen. Politiet er efter dig alle vegne, og alle de andre vil slå dig ihjel. Jeg vil hjem. Egon, skal du ikke tage lidt på ro og gå hjem og sove? Så ordner Kjeld og mig den lille fidus over på Tejlholm. Hvor herre bevares. Hvad? Hvor herre bevares, siger jeg. Hvad er I for et par skvatmikler og skidespræller? Bare der sker det mindste smule, så giver I op. Det vil nok sige for fanden, Egon. Du står i lort til halsen. Rykker fri! Er I helt klar over, hvad det her drejer sig om? Jo, det drejer sig om, at de andre har både millionerne og filmen, og kort sagt har taget røven på dig igen. Tig stille! Det drejer sig ikke om mig. Det drejer sig også om jer. Om os alle sammen. Det drejer sig om Danmark. Ved I, hvad det er for en film? Er I klar over, hvorfor der er nogen, der vil betale 100 millioner D-mark for den film? Er det en pornofilm? Vrøvl! Det er generalplanen. Generalplanen for Danmark. Den plan, der viser, hvor der skal være feriebyer, badehoteller, campingpladser, appartementos og golfbaner om 10 år. Om 10 år? Ja, om 10 år er det meningen, at Danmark skal udlægges som ferieområde for Fællesmarkedets Nordregion. Det er den såkaldte Operation Daisyland. Jamen, hvad så med os alle sammen? Det vil betyde meget for beskæftigelsen. De allerfleste danskere vil kunne få arbejde inden for servicefagene, som hotelkale, folkedansere, skopussere, landsbytosser osv. Hold da kæft. Bang Johansen er i forbindelse med den tyske ferieindustri, som er klar til at betale store penge for filmen, som indeholder en kopi af generalplanen. Så kan de købe de rigtige områder i tide og tjene milliarder om 10 år. Hold da kæft, de dumme svin. Det kan man da ikke. Vi må sgu da gøre noget. Vi kan da ikke bare det. Det er vores fædreland. Ja, netop. Og jeg har en plan. Det er godt, Egon. Ja, vi må gøre noget. Vi må stå sammen. Vi må stå fast. Hvad er det, Egon? Den sorte baron har filmen. Vi snupper den fra ham. Godt, Egon. Om det, Egon. Vi skal bruge Absalon, Frederik den 7., den lille havfrue, Livgarden og hendes majestæt, dronning. Hold da op. Bevar mig. Er I med mig? Det manglede bare. Skide godt, Egon. Ja, så kom i gang. Ja.